De store selskaber, som henter olie op på Nordsøen, de betaler ikke skat. Ikke særlig meget i hvert fald. Så alle pengene handler i lommen på dem. Det synes vi ikke Enhedslisten. Vi synes, de skal ned i vores allesammen lommer. Og så nu kan I være med til at prøve at beslutte, hvad de skal bruges til. Hvis det er, vi kommer igennem med det. I resten af valgkampen, der skal vi mere på gaden og lave flere aktioner. Det er mere synligt at lave flere billeder, og det er vi jo i fuld gang med, for eksempel lige her nu. Okay, hvor skal vi fordele dem? Her. Bedre miljø, og så på den side sagen. Mere bedre folkeskole, der giver du mange. Der skal være. Ja, bedre folkeskole. Så vi prøver alle sammen her i. Ja, okay. Gør det. 20 milliarder, det er det, vi kunne tjene næste år, hvis vi satte gerne bare en lille smule op på det her olie. Det er altså penge, der går direkte ned i lommerne på de der olieselskaber lige nu. Jeg stemmer. Helt klart. Bare prøv alle sammen på folkeskolen. Det er dårligt. At der er nogle dårlige toiletter og skole, og at der er over vores skole, og der sidder vores rygland, det må jeg ikke. Hvad med det? Kunne de tænke dig at være med til at fordele 20 milliarder fra Nordsøen til velfærdssamfundet? Flere ansatte på daginstitutionerne, og der er andet at vælge på. Skattelettet. Kan vi hoppe lidt over? Ja, det er vi. De sidste undersøgelser, ja. Men jeg er nu nok mere til SF, så jeg har jo altid været lidt bange for at miste den lille indflydelse, man har ved at I ikke kommer ind. Hvis ikke du stemmer på, det er også korrekt nok. Og så kan Willy kigge efter al den indflydelse, han har. Så får han ingenting. Ja. Held og lykke. Ja, tak. Velkommen.